Hvilket uskyldigt ord fik dig bandet i Roblox? Hvad er hemmeligheden bag den berømte UF-lyd? Og kan man blive multimillionær af at udvikle spil på siden? Få svaret på dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 10 ting, du ikke vidste om Roblox. Så husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Fact nummer 1. Roblox er et navn, vi alle har hørt. Eller så har du i hvert fald hørt det nu. Men Roblox har ikke altid heddet Roblox. Før i tiden hed det faktisk Dynablox, som var det officielle navn i 2003. Da Dynablox er svært at udtale, omdøbte de det til Roblox. Dengang fandtes der heller ikke nogen Robux. Der var til gengæld noget, der hed Roblox Points. Hver gang nogen gik ind i et spil, modtog spilleren et Roblox Point. Men jeg tror alle vi er glade for, at de ændrede det. Fact nummer 2. Med pandemien, der eksploderede tilbage i 2020, er mængden af tid brugt af online brugere på hjemmesider steget helt utrolig meget. Der er Roblox i hvert fald ingen undtagelse. Ifølge en analyse af Business of Apps har man fundet frem til, at brugere har brugt over 815 millioner dollars i alt kun i 2020. Det svarer til over 6 milliarder danske kroner, så Roblox klarer sig i hvert fald godt igennem de svære tider i 2020. Fact nummer 3. Roblox-butikken er fuld af masser af super seje items og kostymer, som du kan klæde din figur ud med. Nogle varer er bare lidt mere populære end andre. Den hurtigst sælgende vare på Roblox, som udsolgte på under 5 sekunder, var skaterhatten. Den er også kendt som Purple Indie. Folk kunne åbenbart virkelig godt lide den, selvom den ikke ser sådan mega speciel ud. Det er jo bare en hat, ikke? 73% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at I går glip af spændende videoer som denne, så subscribe da lige. Du får fede videoer hver uge, det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Fact nummer 4. Vi kender nok alle Roblox-logoet som det her, men sådan har det ikke altid været. Logoet har nemlig gennemgået adskillige transformationer. Ikke kun er dens navn blevet ændret, men farven og stilen på navnet er også helt anderledes. De sidste ændringer i 2017 er kommet for at give det et mere moderne look, og måske desværre et meget simpelt look. Ligesom alle firmaer åbenbart gør nu til dags. Farverne er også forvandlet fra en Google-agtig regnbue til enestående røde og sorte farver. Hvad synes du var det bedste Roblox-logo? Fact nummer 5. Det mest populære spil i Roblox er kaldet Adopt Me. Den fik førstepladsen som det mest populære spil, da den i 2020 havde over 20,5 milliarder plays. Det blev skabt tilbage i 2017 og har omkring 64 millioner aktive månedlige brugere. Nogle af de andre mest populære spil er titler som Tower of Hell med 10 milliarder plays, Meep City med 9 milliarder og Piggy med 7,8 milliarder plays. Det vil altså sige, at disse spil bliver spillet langt flere gange end der er mennesker på jorden. Ret vildt. Fact nummer 6. Der har altid været en vis krig mellem Roblox og Minecraft-spillere. For hvilket spil er egentlig bedst? Svaret er selvfølgelig Minecraft, men det var udviklerne af Roblox ikke så enige i. I en periode bannede udviklere nemlig brugere fra Roblox, hvis de skrev ordet Minecraft i Roblox. Wow, det ser ud til, at de virkelig ikke kunne tåle konkurrence fra andre spil. Fact nummer 7. Selvom Roblox tjener mange penge på deres fantastiske spil, så bruger de også ret meget. Blandt andet til at give til spiludviklere, som laver levels på deres hjemmeside. Siden 2013 har uafhængige Roblox-udviklere været i stand til at tjene penge på at skabe spil på platformen. Roblox tillader nemlig udviklere at veksle de Robux, folk bruger i deres spil, om til rigtige penge i virkeligheden. Så hvis dit spil tjener 100.000 Robux, så har du da omkring 2.600 kroner. Ifølge en anden undersøgelse, også lavet af Business of Apps, så har Roblox betalt omkring 250 millioner dollars eller 1,8 milliarder kroner til udviklere over hele kloden for deres arbejde og gode levels. For at være mere præcis, har 29 skabere tjent over 7 millioner kroner eller mere, og 3 har tjent 70 millioner kroner eller mere. Måske burde man bare være spiludvikler for Roblox. Husk at tjekke vores mester utrolige trøjer ud. De er perfekte til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurerfans. Glem ikke kæmpe musemotten med UFO'er på, så husk at tjekke det hele ud med det første link i beskrivelsen. Fact nummer 8. Den berømte lyd i Roblox er faktisk lyden Hvis du søger i Roblox-mapperne, vil du se en lydfil ved navnet u.wow. Lydeffekten var i virkeligheden lavet af Tommy Tallarico, som er lederen af et firma kaldet Intellivision Entertainment. I 2019 lærte Tommy, at UF-lyden var den samme, som han havde skabt til et spil kaldet Messiah tilbage i år 2000. Så det er faktisk ham og ikke Roblox, der ejer lyden.
Fact nummer 9. Lige nu er Roblox en af de største spil i verden, og mange lister over mest populære spil putter den højt op. Ifølge GamerTweak.com er Roblox det 16. mest populære spil i verden, lige nu med over 202 millioner spillere. Jeg har også lavet en liste over de mest populære spil i verden, og den kan du selvfølgelig tjekke ud lige derop. Fact nummer 10. Hvis du nogensinde keder dig, så er Roblox i hvert fald en evig kilde af underholdning og spil. Der er nemlig mindst 40 millioner spil på Roblox. Ja, du hørte rigtigt. 40 millioner. Det betyder, at hvis du kun brugte 1 minut på hvert spil, og så gik over til det næste spil, så vil det stadigvæk tage dig 40 millioner minutter, eller 666.666 timer, og det svarer cirka til 76 år. Selvfølgelig spiser du og sover du også, så det ender med 150 år. Så selv en hel livstid er ikke nok til at udforske alt, hvad Roblox har at tilbyde. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er den danske Mr. Beast. Tillykke den danske Mr. Beast, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt, og får nu din plads i denne video. Den danske Mr. Beast er den perfekte titel til ham her. Han har nogle rigtig gode videoemner, som for eksempel hvordan man bliver fodboldspiller, en video hvor han flyver med drone, og også en slope video. Så hvis det lyder godt, så husk at I altid kan tjekke hans kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvad hed Robux tilbage i tiden? A. Robux. B. Roblox Points. Eller C. Robpoints. Spørgsmål nummer 2. Hvor mange udviklere har tjent over 70 millioner kroner? A. 3. B. 29. Eller C. 30. Spørgsmål nummer 3. Hvor mange år tager det at spille alle Roblox-spil? A. 75 år. B. 150 år. Eller C. 200 år. Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtigt og giver mig et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber du har nyt at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.